Halløj, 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 og velkommen til. I dag vil jeg gerne lige vise noget Happy Mail, som jeg har fået. Eller det vil sige, Happy Mail er den ikke. Jeg har fået den første pakke fra Mette, som var med til scraphygge her i søndags hjemme hos mig. Jeg har bare simpelthen ikke haft overskud til at skulle sidde og filme. Men nu synes jeg, det er på tide, at det kommer frem, at I kan se alle de her fede lækkerier, jeg har fået. Jeg skal lige have min computer med her, inden vi går helt i gang. Lad mig se. Min computer er lidt længere om det i dag. Jeg tror, den er mere på solstik. Oh ja. Kom så, lille ven. Men som I allerede kan se, så har hun jo fanget rigtig meget af min ting. Der er sommerfugle, der er bling bling, mere bling bling, der er sort, og jeg ved, der er noget blåt, og blåt. Så ja, ja, ja. Hun har ramt mig fuldstændig rigtigt, og det var bare så sødt af hende. Jeg skal lige se her. Jeg kan ikke komme ind i den. Jeg skal lige se, om der er lyd på. Yes, det var det. Sådan der. Nu kører det. Hooray! Det går nok lidt længe om det på min computer, men skidt pyt med det. Nå, hvis vi starter med den her fine en. My food, no sharing. Jeg synes, det er så fedt. 100% natur. Altså, min mad, det er ikke til deling. Jeg synes, det var en super fed idé. Og når man åbner den op, så se lige her. Se nu lige her. Se der, noget blåt. Se lige nogle fede farver. Ja, jeg undskylder lampen, men jeg er blevet nødt til at have blæser tændt, og min altandør tændt, og vinduer tændt, fordi at, jeg kan slet ikke holde varmen her. Eller jo, det kan jeg godt, men det er for varmt. Og så sådan noget fint snor her. Også noget fint snor her. Og her. Og her. Og den her burde kunne holde til til at sy junk journals og alle andre slags ting. Og den giver sig ikke eller noget som helst, så ja, det er bare så flot. Tusind tak, søde. Ja, der er mere nu. Det her, det er jo ingenting i forhold til, hvad hun er kommet med. Hun kom jo med den her store pose, som I kan se bag i her. Der er sådan en håndtag på. Og den vejede godt nok godt. I den, der lå der, skal lige her have alt det her frem her. Alle de her poser her. Med noget i. Og kuverter. Og poser. Og kuvert her, der var også noget i. Den har jeg ikke fået tømt. Og her, og her, der er heller ikke tømt. Det kan vi også lige hæve. Så I kan godt se, at der er masser af poser her, ikke? Det lægger vi lige herover. Nå, men så starter vi med den her. Den her søde pose. Der ligger nogle små døjlis i. Er de ikke søde? Det ligner sådan nogle små, hvad hedder de der, skildpadder. Super sød. Sådan der. Ned i med posen igen. Sådan der. Vi må hellere passe på dem jo. Og hernede i, der var der også alverdens ting at se. Prøv nu lige at se her. Prøv nu at se. Åh, hva? Er det ikke flot? Blå blomst. Som hun siger, at hun har jo set, at jeg har kat. Så hun sådan, eller gav mig også de her kattedimser. Jeg synes bare, det er så sødt af hende, at hun har tænkt på mig på den her måde her. Åh, undskyld. Og en et eller andet. Og symaskine. Yes, og der er nogle tags. Super flotte. Og prøv nu at se den her lille missetab. Er den ikke sød?
Åh, jeg synes, det er så sød. Jeg spurgte hende, om hun selv har lavet dem. Det har hun ikke. Men den er godt nok sød. Pudding on the Ridge. Der er altså bare så mange lækre ting her imellem. Hold nu fast. Og en lille sød pige med vinger. Og nu lige se her. To someone special. Åh, det ser jeg først nu, der står det. Åh, tak søde. Og her. Åh, oh, der er også en lille pose. Den synes jeg da ikke, jeg så. Er der så også noget i den? Nej, det er der ikke. Den er flot. Prøv nu at se de her roser. Og den er blå. Lidt mere. Se her, hvad hun har lavet her. Super flotte kort. Super, super flot. Skal jeg røbe en hemmelighed? Det er faktisk prima marketingpapir. Og hvorfor jeg ved det, fordi jeg er syg med prima marketingpapir. Se nu her. Det er sagt mig flot, det hun har lavet her. Og jeg skal til Bankogas i. Og prøv at se, det sidder lidt gat. Gud, jeg så da ikke, at det var en pose også. Det er også på den anden side. Ja, der er noget, I kan se. Lad os se. Nå. Miau, miau, miau. Det ser min kat også meget lige i øjeblikket. Han snakker meget. Det er jo klart, han har det også varmt. Men han vil ikke bades. Så er der sådan en sød lille pose her. Den er også fin. Rigtig, rigtig fin. Se, hvordan den er lavet. Ah, så er den bukket op der. Okay, så fik jeg lige en ny idé. Jeg putter lige alle de her ting i igen her. Så jeg ved, hvor de er. Og jeg skal lige have fjernet noget her. Sådan der. Fordi så ved jeg, hvor tingene er henne. Sådan der. Kom derover. Og så var der sådan en her med nogle flotte bånd. Vi ser den der. Den ser godt nok fed ud, den der. Og snore. Ej, det er så lækkert. Og så var der sådan noget bling bling noget her. Farve. Sådan noget der. Den hedder Glam Glitter Paint. Glimmer Glam Glitter Paint. På Talat Angel. Den er syrefri. Og den fryser ikke. Og det er en tutu pink. Det lyder sjovt. Hov, jeg glemte også lige at vise alle dem her. Det er sådan en, man kan rub on. Der ligger en slikpind i. Eller en pind. En slikpind. En pind ned i. Og det er julemotiver. Og det var jo ikke længe, så skal jeg jo i gang med mit juleræs. Og vi har nogle flotte sommerfugle. Jeg er helt vild med dem. Og sådan nogle små papirstickers. Dem er jeg også helt vild med. Jeg synes, de er så fede, dem der. Jeg tror, jeg skal have nogle kopier af dem. Så jeg kan prøve dem på mine journals. Og se lige her, flot et. Og jeg kan simpelthen ikke se, hvornår den er fra. Det er rigtig øv. Men hvis der er nogen af jer, der sidder derude og kender til det her værk, så må jeg godt lige sige et par ord om det. Men i hvert fald, det er super flot, og det er super sødt. Og se her. Bling, bling tape. Ta-ta! Og der er en bling, bling her. Og den er i sort. Læs jeg lige før. Ja, der er black. Man skulle næsten tro, hun kendte mig. Blå, sort og kaffefarver. Og katte. Så er der en god vandpensel. Og der er en fin, fin pind her. Prøv lige at se den her. Se lige. Det er, så vi kan se den. Der kan jeg nok godt se den. Tror jeg. Er den ikke flot? Skal man putte sådan en patron ned i. Så jeg skal ud og færdig i en patron til den her, så jeg kan begynde at skrive med den. Det bliver spændende. Og så var der en lang klips.
et kort. Og hun skriver, kære Pia, har glædet mig rigtig meget til at møde dig. Jeg har samlet lidt ting og sager sammen til dig, som jeg håber, du kan bruge. Har prøvet at finde lidt, som jeg tror er dig. Kram og scrap-hilsner fra Mette. Nå, var det ikke sødt? Jeg får lige se her i min citat. Enjoy it all. Og så den her kæmpe pose her. Den er virkelig fyldt op, men det kan I jo se. Jeg er slet ikke færdig endnu. Jeg sad de første timer, og sad bare pakket ud og pakket ud og pakket ud. Nede i den her fede pose her, der ligger der også rigtig mange sjove ting nede i. Der er sådan en for en gammel kasse af, som hun fortalte mig lidt om. Jeg kan ikke helt huske det nu, men det kan være, at hun lige skriver lidt om det her. Så er der nogle opskrifter. Sygeopskrifter. Eller broderiopskrifter. Og det kan man jo altid bruge. Man kan altid bruge det. Prøv lige at se her. Alt hvad der hedder af ting og sager. Det kan bruges. Nu lyder det lidt som min gamle farmor, da hun levede. Altså, bare selv gavebåndet. Det må da altså ikke blive krøllet for meget. Eller noget. Eller virkelig for meget rundt om gaverne, fordi det skulle genbruges. Og det samme også med indpakningspapir. Det stod hun pænt og strøg bagefter, fordi så kunne man jo bruge det igen og igen og igen. Når hun var nogle steder, så sagde hun, jeg skal lige have det der papir med hjem. Og jeg husker det lige så tydeligt, min kære farmor. Og jeg savner hende lige nu. Det er mange, mange år siden, at hun gik bort. Og jeg mistede jo både min mormor, morfar, farmor og farfar, før jeg blev gift med min mand. Min mormor og morfar, de nåede heldigvis at hilse på min mand. Så jeg vil rigtig gerne have dem alle sammen med til mit bryllup. Så jeg har fået lavet herop. Der har fået lavet et kors. Jeg ved ikke, om man kan se det. Nej, Lucy. Lucy. Nej. Jeg skal lige se, om man kan se det her. Det er svært. Jeg skal lige vente til computeren følger med her. Men i hvert fald så har jeg det kors på min arm her, hvor det er min mormor og morfar. Eller min far og farfar står øverst. Lucy, hold op. Og deres efternavn. Ja, I kan godt se det sådan lidt. Sådan her. Øverst oppe her står deres efternavn heroppe. Min farmor og farfar, det er Hansen, og det er også det, mit navn er. Så min farfar, hvornår han født og desværre døde. Og hvornår min farmor er født og døde. Og min morfar hernede, hvornår han er født og hvornår han døde. Og min mormor, hvornår hun er født og hvornår hun er død. Og deres efternavn hernede. Fordi så følger jeg ligesom så... Så havde jeg dem med mig til brylluppet. Så det var jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg nåede at få lavet den. Fordi selvfølgelig lidt, at de var der. Så ja, jeg har en del tatoveringer, som I nok kan se. Så har jeg også det der hjerte, som der sidder lidt længere ned i armen, som I også lige kan se. Det er den dag, at min mand og jeg blev forlovet. Åh, det var lidt sjovt papir her. Åh, se her, der sidder en nål i. Vi skal da lige have løje med de andre. Det må jeg lige have løje med. Den ser fed ud, den nål der. Mette, vidste du godt det, at den sad der i? Hvis ikke, så må du godt få den retur. Hvis det er. Kunne du se, der er der blevet skrevet notat på. Her. Ej, altså. Nå, vi bladrer lige hurtigt dem her igennem, fordi der er mange endnu, som I kan nok se. Og gamle blade og korssting og julemotiver og hold nu op, altså. Håndarbejde. Men se nu her. Det her, det har hun selv taget en kopi af. Det var ellers noget stykke stof. Øjeblik. Lucy og Sofus, nu stopper I. De må godt være dernede. Hun har taget noget stof og taget kopi af, og så kan man se igennem. Det er så fedt lavet det her. Og strukturen den er så fed. Der er egentlig sådan rigtig lækkert
Så er der en i blank. Det må være fotopapir. 2 sekunder. Lucy! Det er fordi posten holder dernede. Der, undskyld. Det ene er sådan noget lækker struktur, og det andet er sådan noget fotopapir. Sådan noget blankt noget. Og så har hun så kopi af nogle rigtig, rigtig flotte blomster. Jeg tror, hun har lært, at man skal huske at tage kopier af tingene. Og se lige de her damer her. Wow, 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 siger jeg bare. De er super, super flotte. Og der så jeg så, hun lavede noget collage med dem her. Ej, hvor er det flot, det hun lavede. Det må du meget gerne sætte op inde i gruppen, så vi kan se dem. Det er sådan noget helt specielt papir her. Også det her. Ej, det er sjovt det her. Og prøv lige at se nogle sjove nogen her. Super fedt. Og så også med damer. Og med postkort. Og så kommer sådan noget sjovt papir også her. Det mærker som papir, men vellum-lignende agtigt, men det er ikke vellum. Og se her. Det er vellum med sommerfugl. Der er I til. Jeg tror sgu, det er måske vellum. Det tør jeg ikke at svare på. Nå, man skal måske lægge den ind under her. Prøv lige se. Ej, så fik jeg lige pludselig en helt anden farve. Se lige. Det er flot. Og her er der noget vellum. Og her er der også. Så er der noget papir. Noget blankt noget. Og noget blankt noget. Og noget brunt. Og noget shiny. Guld shiny, tror jeg det er. Og noget sjovt strukturpapir. Noget mere sjovt strukturpapir. Det er så fedt det her. Lige til en fed junkyard. Og de her havde hun også et helt specielt navn til. Jeg kan ikke komme på det lige nu. Hvis jeg kommer på det senere, skal jeg nok sige det. Og ellers, så med det, må du så godt lige skrive det ned under os. I filmen her. Eller inde i gruppen. Prøv nu at se det her. Wow, wow, wow. Bling, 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 bling. Det er lige mig, det her. Det er også meget pænt på den anden side. Man kan bedre lige det her. Bling, bling. Så er der noget rødt noget, hvor det er. Det mærkes som sådan noget velure-agtigt, der er ovenpå. Det er man forkert. Men her mærkes det også, som om det er sådan noget velure noget. Super flot. Og så er der noget sort meget grob karton. Også i, hvad hedder det, sådan noget struktur noget. Og den her, den er noget sjov. Så der var lige en masse også her. Jeg vender det om her. Sådan der, og prøver ned igen. Så vi har styr på tingene. Jeg tror, jeg skal have sådan nogle kasser, hvor der står, hvad der er fra hvem og hvad, og hvorfor, så I kan få credit hver gang, jeg laver et eller andet med de her lækre ting, på af jer. Må jeg lægge det herovre på min symaskine. Sådan. Og se nu lige her. Et kæmpe, kæmpe album. Aldrig har jeg set noget så stort som den her. Prøv lige at kigge her. Hold nu fast. Super fed idé. Det er sådan noget tapet noget. Så hun lavede sådan en fed lugting her. Som jeg også har vist på nogle af mine film. Og så er der en knap for hendes mands poloshirt. Og en sød lille med blomst på. Den er rigtig, rigtig fin. Og så åbner vi op her, så har hun proppet sådan noget glimmer på. Det har hun også herinde. Det er sådan, jeg kan åbne op uden at ødelægge det hele her. Jeg tager lige det her ud. Fordi der er altså virkelig, virkelig meget her. Hov, fik jeg smidt det på gulvet alligevel.
Hvor røg det hen? Nå. Jeg må på jagt bagefter. Jeg tror, det var et lille stykke papir, der røg ned. Jeg er ikke sikker. Det kan også bare være, at det var mine... jeg har sådan nogle her dulutter på mine bukser. Det kan være, at det også bare var dem. Men der er noget mere af det der papir der, der er mixed struktur på. Flot, flot, flot. Så er sådan noget rigtig lækker papir her. Det mærker som sådan noget rispapir. Sådan noget kinesisk rispapir. Ligesom de der rislamper. Prøv lige at se her et hæfte. Prøv nu lige at kigge her. Prøv. Og se små hunde. Åh. Der var to, der var sådan en med en hånd. Og se dem her også. Det er klistermærker, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Så lidt mere ind i hæftet her. Januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september, oktober, november og december. Bango! Jeg ved ikke, om I kan se det hele. Og her også. Dem bliver der i hvert fald taget rigtig, rigtig mange kopier af, skal jeg lige helst sige. Også den her. Det er bare de flotteste sommerfugle, jeg nogensinde har set. De er så smukke. Prøv lige at se den dernede. Prøv at se den der. Prøv at se den der. Og om på den anden side her. Prøv lige at se den der. Den der. Den der, den der. Ej, dem alle sammen her. Der. Jeg skal have taget med så kopier. Og så er der sådan nogle her fine, fine nogen. Sådan noget bagpå. Og der er det jo synd, hvis det er, man sidder og klipper det her op. Fordi så passer det her ikke sammen. Og hvis man har klippet det her op, så passer det ikke sammen på den her side. Så jeg må have lavet en masse fede kopier. Og så er der sådan noget her med nogle hjorte på. Blomsterhjorte og mariehøns og kolibri. Og sommerfugle. Og her er der også noget med det her sjove papir der. Super flot. Og så er der sådan nogle broderihalløjer, der er taget kopi af. Eller... Kopi er det nok ikke, men det er blevet lavet på sådan en speciel måde. Sådan der. Og prøv lige at se alle de her flotte fjer. Det første jeg sagde, da jeg så dem, det var... Jeg kunne ikke engang se, faktisk det var fjer. Jeg troede faktisk, det var små fugle, der sad rundt omkring her. Så siger man, ej hvor sjovt, det er også fjer, der sidder der. At man så lige kan få det indtryk, der er det, ikke? Og prøv lige at se marmorfarve her. Hold nu fast, mander. Det var shine, shine. Og flere sommerfugle. Var der to akne? Men det var så tykt. Det var så tykt. Og flere sommerfugle. Åh, det var flot på den anden side. Og flere sommerfugle. Det var også flot. Og flere sommerfugle. Hold nu op. Der er godt nok mange sommerfugle her. Tror I, jeg har fået nok sommerfugle? Hold nu fast. Og her også er der nogle billeder og alt muligt. Prøv at se en påfugle. Wow. Og se det her, det er også flot. Også på den anden side. Så skal man gøre lidt op med sig selv, hvad er det for en af dem, man vil bruge. Prøv at se den her. Den er super, super, super smuk. Også på den anden side. Det hele er bare så smukt, altså. Og ens farve papir. Og her. Og ens farve. Oh. Det er de alle sammen fint. Ens farve på den anden side, det er rigtig fedt. Okay, der er noget struktur i. Men altså, det er bare så super, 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 super flot. Jeg sagde også til hende, det var alt for meget, det hun taget med til mig. Det er jo helt, helt vildt, alt det her, hun har slæbt med, altså.
Jeg er bare så evigt taknemmelig. Så tager han på den ene side med noget et eller andet på. Så er der sådan nogle her, man også kan bruge til sin journal. Det er så fedt alt sammen. Jeg er bare så ovenud lykkelig på det hele. Og Mette, du skal have tusind tak for alle tingene. Nu har jeg endelig fået siddet og set dem ordentligt igennem en gang til. Jeg tror, jeg har set dem 3 gange. Så, ja. Og jeg synes bare, at det hele det bare er så flot. Og jeg er så glad for det hele. Så tusind tak, Søde. Og når jeg lige har lagt det her væk her, så har jeg fået en kæmpe kasse af Helle. Igen, den bandit kan ikke lade være. Jeg skal lige have rykket det her væk. Hun er desværre faldet og brækket benet. Så jeg har lige sendt en lille hilsen hjem til hende med noget, en blomst og nogle lakrids. Så dem har hun lige modtaget i dag, så hun kan sidde lige og nyde det lidt. 2 sekunder, så er jeg tilbage. Og jeg kan sætte det her. Jeg kunne lægge det lige ved siden af næsten. Sådan der. Nå, lad os se, hvad Helle har fundet på. Den er altså lidt tung. Sådan der. Prøv at se her. Nu ved jeg sgu ikke, om deres adresse stod på. Nej, det var kun pakkeshoppen i Gørlev. Nå. Jeg klipper lige de her vinger af her. De fylder sgu lidt for meget her i den kæde. Ej, ved I hvad? Jeg tager det lige det hele op. Og lad være med at kigge på det. Og så propper jeg det på bordet. Og så kan jeg proppe det ned i kassen bagefter. Var det ikke en god idé? Så vi skynder os bare lige at lægge det hurtigt op. Jeg kigger ikke. Jeg kigger ikke. Ej, hvor er der mange ting. Helle. For 7 satan da. Ej. En vifte. Ej, jeg kigger ikke endnu. Prøv at se her. Jeg kigger ikke endnu. Og jeg kigger stadig ikke. Jeg kigger stadig ikke. Kaster tom. Hoppa! Den er tom. Med en død edderkop i. Ej. Helle, det har du ikke gjort. Død edderkop. Jeg kan ikke klare edderkopper. Nu får jeg marve. Den skulle jeg lige have langt væk fra mig af. Så kommer jeg og sætter mig igen. Puh! Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Hold nu fast. Prøv nu at se her. Oven på alt det, jeg fik fra middag. Prøv nu at se alt det her. Nå, vi kan jo starte med det her papir her. Jeg skal også lige have en lakrids, tror jeg. Det her, det er fra en serie fra Netto af. Den har jeg også. Haha. Super flot. Rigtig bling. Og gummirøser. Yes. Man skulle tro, at Helle vidste, at jeg godt kan lide at gå i gummirøser. Om vinteren, der har jeg sådan nogle gummirøser med for i. Jeg ser, om de minder noget om dem her. Nej. Nej. Det kan jeg ikke. Jo, dem der bare lille af. Mørke lilla. Om sommeren, der går jeg rundt i sådan nogle lyseblå nogen uden paraply med noget andet blåt på. Det går jeg rundt om sommeren. Hov, der er noget på bossen. Scrap line paper. 2 side. Så er der sådan noget flot papir her. Lille blomster med lille på bagsiden. Super flot.
Jeg tror, jeg heller godt kan lide lilla. Nå, hvad er der her? Magnet. Dans. Dans som om, at ingen kan se dig. Elsk. Som om, at du aldrig er blevet såret før. Og syng som om, at ingen kan høre dig. Og lev. Live as soon as heaven is on earth. Okay, så skal man leve livet som om, at himlen er på jorden. Super sødt. Og så er det her for noget. Bookbinder. Der er også noget bogbinderlim. Den er så spændende ud. Rigtig, rigtig spændende. Jo. Den må jeg prøve. Hvordan ser den her top ud så? Nå, man skal måske bare lade mere sådan der. Okay, super. Den skal prøves. Så er der to pipetter. De kan ikke sige lyde. Se det her. Helle, hun har selv lavet rust på et par nøgler. Jeg ved ikke om. Måske er bedre, at jeg gør sådan her. Nu må vi lige se. Men hun har selv lavet noget rust på nøgler. Det er virkelig, virkelig flotte. Super flotte. Hun er bare så kreativ altid. Så får jeg lige nogle flere noder her. Lykkeland. Super fede. Og det lugter af gammel bog. Det er så sjovt at lugte. Hov. Alt for damerne. Hvad nu det? Fra 1964. Åh, hvor er det fedt. Nøj. Hold nu op. Åh, hvor hun er sød. Hun er flot dame. Ej, hvor er det flot. Godt nok mange sider i, må jeg sige. Den skal også helt klart kopieres. Så er der gaveposer. Hurra! Til vores journals. Og se nu her, en kæmpe pose med nøgler og dudelutter og uger og låse og dimser og hold nu op, mand, siger jeg bare. Der er godt nok mange i. Så er vi her. Nogle juledimsedutter. Hvor er de fine. Det er nogle stickers. Der står 3D gel stickers. Så det er sådan nogle gelé-agtige nogle. Fedt. Det har jeg aldrig prøvet. Og prøv at se her. Hvad står der lige? P-A- Ej, sød Helle. Det hedder P-A-L-H-S. Jeg synes, det er synd for dig. Men det er næsten rigtigt. Det hedder jo Pia, Anny, Lissi og Hanson. Hvor det sødt er der. Nå. Tusind tak, sød. Nå. Og hvad så det her? Det er sådan en lukke. En lukkebøv. Det minder lidt om sådan en, jeg også sendte til hende. Super sød. Super, super sød. Og nogle blomster. Blønte blomster. Se her. Ej, hvor er det flot. Nå, hvad har hun lavet her? Et lille album måske? Med magneter i? Okay.
Hold nu op. Hold nu helt op. Det var sgu da fedt. Det er sjovt papir. Det er som et lille fotoalbum. Ej, hvor den flot lavet. Har du selv lavet den her, Helle? Super flot lavet. Så har vi her en lille kuvert med små tags i. Åh, hvor de fine. Super søde. Kan godt lide det her. Det er så meget anderledes, end hvad man ellers er vant til at se. Jeg synes bare, det er så fedt. Super, super fedt. Så er der de her med små hule. Nå, hvor er de søde. Og se lige her. En vifte med leopard. Hun skrev til mig, at der var noget til, når det er, det er varmt. Så har vi fundet ud af, at vi begge to, vi kan godt lide lille leopard. Jeg har købt mig en kjole med leopard. Det havde hun. Hun havde det på, da det var, hun skulle på ferie sidst. Så det var da lidt sjovt. Så jeg tror lidt, den kommer ned fra Spanien af. Det tror jeg faktisk. Super flot. Tusind tak, søde. En pipette mere, eller hvad det hedder. Og så har vi et tag. Hugs and kisses. Knus og kys. Åh. Så står der første projekt, som du skal gøre færdig. Glæder mig til at se, hvad du får lavet med det. Kæmpe knus. Og så har hun skrevet, og velkommen hjem. Nej, det er mig, der har skrevet, og velkommen hjem. Det er fordi. Det er mig, der har skrevet det her. Baggrunden, som I kan se her. Derop. Ja. Det er mig, der har lavet den. På et stort tag. Og så er vi blevet enige om, at vi skal sende hinanden nogle projekter, som vi ikke selv er færdige med. Og så skal vi gøre dem færdige for hinanden. Så hun har sendt den her retur nu til mig. Det var super, super smuk. Ej, hvor den smuk. Wow. Så det var altså min egen skrift, jeg skrev heromme. Hvor flot jeg ikke engang kan genkende min egen skrift. Ej, det gik lidt stærkt, da jeg skulle skrive det. Nok derfor. Ej, hvor sjovt. Tusind tak, den var smuk, Elle. ATC-kort, hov, jeg skal ikke vise ATC-kortet, det jo. Fordi de andre, I skal jo også have ATC-kort. Ej, hvor er det smukt. Hun kalder den for... Ej, det må jeg ikke sige. Så kan I gætte jer til, hvad det er. Nå, så har vi sådan noget her. Hvor er det fint. Det ser sådan lidt lyserødt ud, men hvidt alligevel. Så er der små fugle på. Ej, hvor er det flot. Super yndigt. Og så er der noget tråd. Polyester. 100%. Så er det noget, der holder. Hvor fedt. Super. Jeg skal lige se, om hun har skrevet i det. Hun har skrevet. Kære Pia, så kommer der langt om længe lidt af, at jeg har lavet og købt til dig. Håber, der er noget, du kan bruge. Mange knus for Helle. Prøv lige at se flot af det, hun har lavet. Så det, jeg siger, hun er bare så kreativ, det er helt vildt. Jeg kan snart ikke have flere af hendes kort stående fremme. Jeg har målet hele snart. Også jer andre, der har sendt til mig, når I har givet mig et kort. Det kommer også op at stå. Ellers kommer der op hænge eller et eller andet. Den er med, jeg har hele stuen fyldt. Prøv lige at se en fin ske her. Den er fin. Prøv at se.
tror, det er en solski. Flot. Hvor ved du fra, at jeg godt kan lide mørk chokolade? Når jeg spiser chokolade, så spiser jeg kun mørk chokolade. Jeg kan ikke lys chokolade. Så jeg synes, det er ret, ret imponerende, at hun har fundet en mørk chokolade til mig. Nu den skal jeg gå i her senere. Mummenummenummenum. Tusind tak. Hvad har vi her? Ej, hvor er det fint. Bitte små stickers her. Vi er der. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Super søde. Og nogle her. Jeg tror, det er til negle. Det er det også. Ja. Jeg har været negletekniker engang. Så jeg har jo haft alverdens ting at sige det der, men jeg er heldigvis kommet af det med det meste af det. Og det ser en fed taske. Helle! Prøv lige at se her, hvad hun har lagt i. Altså. Hun er sgu en bandit. Den hedder Mugano Paris. Nøj, den er fin. Hold nu fast i en flot taske. Ej, hvor er den flot. Nu skal lige have det her ned igen. Det ser en flot blonde. Wow. Og noget mere blonde her. Super flot. Hold nu fast. Og her. Den ville man da slet ikke kunne nænde at skulle bruge. Hvor er den flot. Man kan selvfølgelig bruge det som et omslag på et album. Og jeg skal lige se det der blå mærke, jeg har her. Det var min hund og jeg, vi sad og legede. Så troede hun, det var bolden, hun knævede i. Men det var altså min hånd. Så jeg skreg lidt. Og fordi det er næsten lige oppe i mit ar. Så det gjorde en alderdaller. Ej, se også den her. Har du selv siddet og lavet alle dem her, Helle? Prøv nu lige at se. Se. Hold nu fast. Hvor er det flot. Noget nænder man jo ikke at bruge. Øj, altså. Vi skynder os herned igen. Herned i. Så er der en der. Prøv, det bliver en lang film i dag. Skal jeg lige til at sige. Kan jeg se, hvor længe den har været om det indtil videre? Ja, det kan jeg ikke se. Det kan jeg ikke se her. Nå. Og det var tasken. Den kan vi lave på en symaskine. Så er der en kuvert her. Flot kuvert, hun har lavet. Virkelig flot. Den kan jeg godt lide. Days like this. Dage som denne. Og så hun sidder og sværtet alle kanter. I love you to the moon and back. Jeg elsker dig til månen og tilbage. Life is what you make it. Livet er, hvad du gør det til. Love you. Jeg elsker dig. Hello, little one. Hej, lille ven. Så er der noget patterns. Mm-hmm. You are perfect. Du er perfekt. Ej, hvor flot den her. Hvis det er. Hold den først. If you dream it, you can become it. Hvis du kan drømme det, så kan du også blive det. Smile and be happy. Smil og vær glad. Ej, hvor flot den her. Ej, hvor den sjov den her. Hold nu op, det har jeg ikke set før.
Ej, hvor er der altså bare mange ting her. Det er jo helt vildt. Jeg lægger lige det her nederst. Fordi der er nogle store nogen, der kommer nu her, kan jeg se. Sådan der. Og her står der specielt håndskrift. Ja, det er godt nok nogle specielle håndskrifter, dem her. Og så er der et kort. Oh. Over Nordamerika. Og bingo. Og et eller andet skole noget. Ej, hvor er det også flot lavet det her. Du er altså skidegod til det der, Helle. Og så. Det er godt til at bruge som skrivefelt. Nej. Ej, hvor er de fede mærke på. Kæft, hvor er de fede. Der er lige forskellige farver her. Og så to hvide bag i her. Hvad er det der hernede i? Det kan jeg ikke se. Jeg kan simpelthen ikke se det. Hvad det skal forestille. Nå. Men flotte er de. Og de mærkes rigtig fede. Ej, se det her, hvad hun har lavet til mig. Hvor er de fine. Og to store også. Nå, de var sødt. Adore. Beundre. Eller holder af, eller synes godt om. Hold nu fast. Og vi er ikke engang færdige nu. Nå, hvad har vi så hernede i? Lad mig se. Det er en masse sjove ting, der kommer herud. Og jeg prøver lige at se noget blonde noget her. Åh, hvor er det flot. Sådan noget guldagtigt noget. Ej, hvor er det smukt. Kan jeg få den ned igen? Kan jeg nok det? Nej, det kan jeg ikke. Ej, prøv at se her. Flamingoer. Hvor er de flotte. Ej, hvor er den fed. Og så sådan et, til man kan prøve på et album også. Og små masse tape. Og en lille hæfte, halløj. Ej, eller hvad hedder den der, man kan proppe i. Sin rulle i. Ej, hvor er de søde. Wow. Det er det, du sad og lavede af her. I går. Det er jo sådan noget træ noget. Eller hvad? Eller du må lige hjælpe mig her. Hvad er det? Er det træ eller? Eller hvad? Det må vi lige have opklaret. Nu kan jeg selv lave sådan nogle der tekst her. Ej. Hvor var det? Det ved jeg ikke. Måske noget, der skulle sidde fast her. Det ved jeg ikke. Og det her, det er... hvad hedder de? De er på Tyrkiet, tror jeg. Jeg tror, dem her, de går på Tyrkiet. Det er stencils. Ej, en sjov struktur, den har. Det er sådan gummilinde-agtigt. Ej, hvor er de fede. Super fede. Og en pose fra IKEA. Hold nu op. Altså, jeg føler mig virkelig, virkelig heldig med alt det her, jeg både har fået af Mette og for Helle. Og jeg skal da også lige vise noget, som jeg faktisk også fik af min søde veninde over på den anden side af. Det kan jeg lige vise bagefter her. Nå, så var der det her. Stof noget. Det var noget sjovt noget. Det var noget sjovt noget. Og så spurgte Helle mig, om jeg ville være sød og lave en journal færdig. Ja, hun spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at lave den færdig, fordi hun var gået død i den.
Så prøv lige se her. Og nu først. Hælde på satan. Du sagde, du ikke var færdig med den. Så nu lige kig. Det er du da næsten. Men hun vil ikke have den tilbage igen. Så det jeg tænker, det er, at jeg har sådan en bog med idéer i. Jeg tænker, det kan jeg bruge den her til. Ej, hvor er den fed. Nå, så skal vi se, om jeg kan få den her op. Det kunne jeg. Lige til noget næppe. Åh, oh, hvad sad der på her? En ølblokker. En lille blomst. Og en nøgle. Åh, oh, jeg kan bare dufte kaffen. Hold nu fast. Jeg kan dufte min kaffe. Prøv lige se her. Der er hun sidder og lader selv. Super flot. Ej, det må jeg lige have en tår af min kaffe på. Ja, den er her. Selvfølgelig er den. Ej, hvor dufter det af kaffe her. Det er helt vildt. Sådan nogle søde små nogen. Det var, jeg skal lige tage en af de her, så jeg kan gennemgå den. Det er også en af de der sjove nogen her. Så der er en spot her. Og tokspot her. Og her er en lomme. Det kan ikke komme ind der. Nej, hvor det er flot. Og skrivefelt her. Og tokspot her. Og et lille sød tag. Der. Nu var en lomme der, yes. Ej, hvor er det altså smukt. Og noget collage. Jeg kan ikke få noget ned her, nej. Her. Noget tokstof. Og her er en lomme. Ej, hvor er det flot. Prøv at se nogle mønstre der i. Det er jo helt vildt. Det ligner en bøjle. Og en fugl her. Og en krage. Og nogle klokker. Og sommerfugle. Og sommerfugl. Og en lille lomme her. Ej, hvor er du dygtig, Helle. Der er ikke noget. Så er der sådan en der igen. Og en lomme her. Ej, prøv lige at se her, hvad hun har lavet. Nå, en lille lomme. Ej, hvor er den sød. Der er jo ikke ret meget, der skal laves med den her, jo. Åh, billetter. Jeg troede, der var meget, der skulle laves på den her. Det er jo ikke noget af det her, jo. Jeg kan bare lige prøve noget af det her ind i, så er jeg færdig. Og tak skal du her. Og hvad var det? Det var bare den der, ja. Så kommer vi over til en ny signatur. Tak skal du her. Det er noget, man kan... Nej. Prøv at se her. Det ser altså pissegodt ud, det her papir, hun har bagt. Og et top for her. Det er bare en side. Ja. Top for mere. Og en lomme her. Ej, hvor den fed. Hold nu fast, det ser godt ud, det her papir. Nå. Og der er ikke nogen lomme. Nej. Små blade. Sommerfugle. Tørkspar. Og en lamme.
sommerfugle og sommerfugle. Og nu fast. Do more of what you love. Gør mere af det, du elsker. Og det prøver jeg at gøre hver eneste dag. Jeg elsker simpelthen at sidde og scrabble. Hold nu op, Helle. Ej, jeg prøver at se her. Det ligner ligesom, at hun har sin kapkop stående her. Og noget en kuvert. Ej, hvor fedt. Det var så den signatur, så går vi i gang med en ny. En sjov effekt, der er. Det ligner sådan nogle blade. En eller anden art. Det kan jeg ikke læse. Og en lomme der, og så lægger vi et eller andet her ned i, tror jeg. Lille nodetag. Det er fint. Kan man ikke noget. Det ligner et bogstav, der står der. C. X. Y. Lomte. Top spot igen. En lomme. Se her. Der. Og der. For det er altså bare så flot lavet. Det er helt vildt. Ja. Og kort over Nordamerika igen. Og nogle små tags, hun har lavet. Noget collage, hun har lavet, kan jeg se. Og her også noget collage. Greenland. Stod lige. Sådan der. Og de sidder herinde i. Det var der her, de var inde i. Her, her. Der var en lille lomme her. Sådan der. Og en lomme her. Og en lomme her. Og så kuverten. Som man så skal putte noget i. Og så en lomme her. Hold nu op. Den er da super, super fed. Hvor er det også noget fedt papir, det her. Hvad er det for noget papir, du har lavet her? Det er vildt fedt. Det må vi vide. Nå, så var der jo alle de her dimser, der var her i. Det var bare lige at proppe ind i junk journal. Der er lidt fint her. Hold nu. Jamen altså. Jeg har fået dobbelt de her ting her nu, Helle. Hvor er det fint. Og et ur. Sommerfugle. Nogle buer. Sommerfugle, buer og fugle og... Små collage tag, og en til, en mere af de her, der kunne komme ud over noget papir, f.eks. sådan her. Noget heat embossing, så man kan se, hvad der skulle stå.
min billede. Tak. Tak. Og en steampunk mand. Der er lidt kuvert, hun har lavet her. Der kommer flere billeder her. Jeg får ikke mørkryg. Alle de billeder. Der er noget. Det er sådan herfra. Blønte. Og så er der nogle grene. Nogle blade på. Nogle billeder mere. Og en sommerfugl. Og en billede af en sommerfugl. Og en billede af en sommerfugl. Der er igen et tag, hvor der er healing bossen på. Kongressen den 10. jubilæumsmarsch. Okay. Det er jo lidt mange år siden jo. Der er en til kollage. Og så en der igen. Og en lille pose. Nå. Hvor er den flot. Tak. Ej, se lige den her. Den ser sjov ud, den her tak. Med de huller i. Og stjerner. Det har jeg ikke set før. Og lidt mere af de der sjove blonde. Den er også fin, den her. Lille pose. Og her er der en til. Og her er der en til. Og her er der en til. Og en til. Og en til. Og så hende dame, som hun også har lavet et kort med her for noget tid siden. Og så mere af det her prispapir her. Jeg tror, det er Tim Holst. Sådan der. Det kan vi også lige dem her op. Jamen, ved du hvad, vi kan proppe den ned i posen her igen. Hvor lige kan holde styr på tingene. Puha, og jeg er ikke engang færdig endnu. Ej, jeg må sgu lige have en tår kaffe her med her. Tør da lige, for jeg skulle have delt de her op. Kunne man ikke lige bruge sin vifte her? Hvor godt. Nå, vi tager den sidste pose. Så er vi endelig ved at komme i mål. Det har godt nok også taget sin tid her. Hvor er det fedt det her. Og det strimler tilbage. Det er rigtigt, man må ikke få sådan noget ud. Så kan man alt være gode. Lykkeland. Super fede ting. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor du ikke selv gjorde den færdig, Helle. Den er jo stort set færdig. Du skal bare proppe tingene ind her. Så måske lige skrive lidt her og der. Proppe et stempel på her og der måske. Med mig mit stempel. Men det kan man godt gøre, jo. Men hold fast, der var meget. Sjovt, det her papir. Det ser sjovt ud her. Der er et eller andet af. Det føles som om, at det var to sider. Men det var det så ikke.
Ja, ja. Der kan man bare se. Hov. Så skal man også lige lave en lille tab. Hold nu op, Helle. Der var godt nok meget der. Op i posen den. Og du skal også have tusind tak for det hele tiden. Det er virkelig en flot gave, du har sendt her. Synes jeg. Den er med, at jeg aldrig kommer til at skal bruge nogen af mine egne materialer jo. Fordi jeg får så meget af jer. Men i hvert fald kæmpe stor tak til Mette og kæmpe stor tak til Helle for begge pakker. Hold nu fast, jeg er glad for det hele. Der er bare så mange lækre ting i, og jeg glæder mig så meget til, at jeg skal gå og bruge det hele. Jeg har ikke engang fået startet op med at bruge de ting, jeg fik af Jytte. Nå, jeg skal også lige vise det til sidst her. Jeg kan gerne løfte den op. Heidi, hun lavede jo den her. Fin en her. Efter min model. Og så sagde jeg i sjov til hende, at den måtte hun da godt give mig. Og det var godt i sjov, mate. Og så kom hun så der i går, da vi skulle hyggescrabbe. Vi hyggescrabber hver mandag, og så spiser vi noget mad sammen. Og så kom hun sgu med den her. Så sagde jeg også, at hun var fjollet, og hun gjorde det alligevel. Det skulle hun ikke have gjort. Så sagde hun, jamen du kunne jo godt lide den jo. Det var så selvfølgelig rigtigt nok, men det var kun gas, jeg sagde, at hun skulle give mig den. Det var ikke meningen, hun skulle gøre det. Så ja, men prøv nu at se alt det her. Det er også derfor for Helle. Jeg kan ikke engang have det hele oppe her. Det kan jeg ikke. Både for Helle og for middagen. Men tusind tak. I skønne tøser. Alle tre. Kæmpe stor tak til alle tre, og tak fordi I bare er der. Og I er bare så skønne alle tre. Puha, nu trænger jeg godt nok lige til en kaffepause. Og så kunne det jo være, at man lige fik overskud til at lave en til film. Men ikke med noget Happy Meal, fordi det er der ikke med. Jeg synes også, jeg har fået rigeligt her nu. Hold nu fast. Men I må have en rigtig dejlig dag derude, og så ses vi lige pludselig. Husk at passe på jer selv. Husk at drikke masser af vand. Og hvis du ikke allerede abonnerer, så kan du gøre det hernede under. Der kan du trykke på abonner, og så kan du trykke på klokken ved siden af, og der får du så en besked hver eneste gang, jeg lægger noget op på YouTube. Men have nu en rigtig dejlig dag, og pas på jer selv her i varmen. Hej hej!